tidligere på RC. Prøv at se, far, der er hotellet. Wow! Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber-showet, hvor jeg laver show med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. Jeg har fået en ny t-shirt af min mor. Jeg elsker den. Jeg skal også lige hurtigt nævne, at jeg for alvor begyndt at streame på Twitch. Hop endelig ned og følg mig ind på Twitch, så kan vi få nogle rigtig hyggelige stunder sammen. I dag der skal vi kigge på fodboldsangen Det er okay af Mika og Tobias. Og en helvedes masse andre, som jeg ikke lige magter at ramme navnen op på. Det første vi ser i videoen, det er, at Brian Brisse er ved at varme op til en fodboldkamp. Her er lige et gyldent spørgsmål. Hvorfor lægge så meget vægt i at træne, når vi ved, at en fodboldspillers eneste våben mod fjenden, det er at lægge sig ned på jorden og råbe? Det er grunden til, at jeg elsker golf. Fordi i golf, der kunne man aldrig nogensinde finde på at takle en anden. Vidste I godt, at det ikke er sved, der drypper ned fra en fodboldspillers hoved? Det er tårerne fra dengang, de råbte. Forresten, dreng, hvorfor står I så tæt på hinanden i bruseren? De skulle til at spille bold. Spille bold? Med kuglerne? Ej, fy for helvede. Det var her, jeg spurgte. Kan I bruge en ekstra mand? Christian, også dig? Hvad er det der for noget vidt stads? Ej, føj, pas nu på, at det kommer ud over det hele. Yeah, okay. Så det kan sidde op af kroppen? Nej, fandme nej. Prøv lige at se det her klip, hvor Tobias han får en bold i maven. Ynkeligt. Jeg kan huske, at jeg er på forsvarsspiller i en fodboldkamp, hvor jeg bare stormede ind i en angriber, der bare tyrede bolden ind i nosserne på mig. That hurts. Den her scene her, den gør mig faktisk lidt ked af det. Det er fordi, den minder mig om den her video, hvor vi var en masse YouTuber, der sparkede en fodbold rundt i en rundkreds på Markus HD's kanal. Men den eneste, der ikke fik et shoutout, det var mig. Tak, Markus. Hvad synes I egentlig om, at Markus hænger den på at gøre sådan noget? Okay, tak. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk at I har smidt videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch, hvor I kan følge mere på, hvad jeg laver i mit liv. Tusind tak for denne gang, og så ses vi igen på mandag.